Hej og velkommen til Jens Buhs Biler. Vi har super travlt i salgsafdelingen og har en masse fede nye bilmodeller på vej. Så derfor søger vi lige nogle salgstrainee. Er det noget for dig, så kig med her. Som salgstrainee i vores forretning skal du også på skole som en del af forløbet. Du skal på en brancherettet uddannelse i Sønderjylland sammen med en masse unge mennesker på din egen alder. Og du skal lære alt om finansiering, leasing, salgsteknikker og jura inden for biler. Og når du så er på arbejde her hos os, så består din arbejdsopgave blandt andet af: sørg for, at vores udstilling hele tiden er præsentabel og i orden. Og sørge for, at der altid er friske printede prislister. Og sørge for, at der altid er opdateret prisskilte i alle vores biler. Som en del af det at være salgstrainee hos os, skal du også stå for vores Oscar biludlejningsafdeling. Vi leverer både flyttebiler, busser og varebiler hver eneste dag og hver weekend til mange udlejningskunder. Der består dit arbejde i blandt andet at sørge for, at bilerne er rene og klargjorte og gjort klar til kunder, når de skal hente dem. Og vigtigst af alt, der skal du selvfølgelig lære at sælge en masse biler. Mig og min kollega Nikolaj skal nok lære dig alt, hvad du skal vide, for at blive den bedst mulige bilrådgiver, så du kan sælge en masse biler. Lød det som noget for dig, så send os en motiveret ansøgning. Kig på linket oppe i beskrivelsen for at se, hvordan du gør det, eller se vores hjemmeside jensbuhs.dk. Vi ses!